Så er det fredag den 26. oktober, og de har lov godt vejr i dag, eller i hvert fald i formiddag, og også i morgen. Så benyt chancen til at bruge al den dejlige vedvarende energi, der både er i vinden i dag, men også i solen. Der er rigtig meget elektricitet i vores ledninger, så derfor brug det, så vi ikke overbelaster nettet. Hvis ikke man har sådan en udendørs tørreplads, så kan man jo købe sådan et tørrestativ og hænge det ud og blafre. Det kan man jo også tørre tøjet med inden, men når man tørrer det inden, bliver tøjet ikke så frisk, og det bruger også en hel masse ekstra energi til boligens opvarmning. Det er en rigtig god idé at få hele familien til at hjælpe til med at hænge tøj ud, fordi det er jo sundt. Man får motion, man får frisk luft, og man får solens D-vitaminer. Så kom i gang, kære familie Danmark. Hæng vasketøj udenfor. Måske skulle vi overveje at lave nogle tilskudsregler til køb af en tørresnor. Hej, fru Grøn fra Sorø.